Bibelen er rigtig spændende læsning, interessant læsning, super godt for et menneske at forholde sig til, det er jeg overbevist om. Og et af de steder, som jeg er rigtig glad for, det er Galaterbrevet. I Galaterbrevet kapitel 4, vers 15, der står der, hvor er nu jeres begejstring? Man kan sige, det er ret negativt ladet, hvor er nu jeres begejstring? Men det, der er sket for Galatermenigheden her, er, at de har fået drejet, der er nogen, der har drejet hovedet rundt på dem på en eller anden vis, i forhold til forståelsen af, hvordan Guds relation, det at leve med Gud, hvordan det kan blive til virkelighed. Galatermenigheden er godt klar over, at det er stort, det her Jesus har gjort, men der må være et eller andet mere, at gøre. Og når Paulus taler til dem ind i det, så siger han, det er slet ikke noget i evangelium. Det er slet ikke noget i evangelium, hvis der var mere, der skulle gøres. Det Jesus han har gjort, det er det, der skal gøres. Ved dåb og ved tro, der får jeg lov til at blive koblet på det, Jesus han har gjort. Det er stort, det er stærkt, det er befriende. Det er begejstrende. Men når jeg så læser i nudansk ordbog, hvad betyder begejstret? Så kan jeg se, at det også kunne oversættes til beåndet. Begejstret, geist, det kommer af det tyske, ånd. Det siger, at jeg må få lov til at være de steder. Jeg kan være de steder, hvor jeg får lov til at blive beåndet. Når jeg læser min bibel, når jeg er en del af kristne fællesskab, når jeg er i bøn, og alle de der gode steder, hvor jeg får lov til at være i nærkontakt med Gud selv, så får jeg lov til at blive beåndet. Og når jeg bliver beåndet, så kan begejstringen for Jesus vokse frem. Og det er den begejstring, der er for, at det ikke bare er en historisk hændelse, at Jesus han døde på et kors, og han stod ud af en grav. Det er ikke bare et historisk element. Men det er sandhed, at det har afgørende betydning for, at jeg er også dig, kan få lov til at være i Guds kærlighed, Guds omsorg, Guds virkelighed. Nu og altid. Det begejstrer mig. Det begejstrer mig for Jesus og for det, han har gjort. Det er en frihed, at jeg får lov til at kunne være det. Jeg skal ikke kunne løfte mine hænder specielt højt, eller lovsynge ekstra højt, eller kunne forstå et eller andet ekstra meget, eller præstere et eller andet, som er særligt. Men jeg får lov til at glæde mig over den præstation, Jesus han har gjort. Og så glæde mig over at blive begejstret for, at det liv, det nu er mit. Nu og for altid.